Hej og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fitnote, og det gør vi sammen med Sergi og Bimse, og så joinede Isco. Og det var meget hyggeligt. Vi gik lidt efter at klare nogle af de der bounties, og så kom vi ind i en lobby, som umiddelbart kun var AI's. Ja, og godt så var der et par enkelte normale spillere, men de var heller ikke særlig gode. Jeg ved ikke, altså hvad der skete. Det var noget med sådan undervejs i et game, så begyndte det sådan at cutte, altså når vi hakket ud, eller vi crashede ikke, men der kom sådan noget med, op på skærmen med, hey, der er et eller andet galt, not the lab, you're looking for, sådan noget ting, der kom op midt på skærmen, og så game efter, så var der AI's over det hele. Det var meget mærkeligt. Og ja, Vimse, han var en superior botslayer, jeg tror, han fik 18 kills eller noget i game, men igen, alle sammen var AI's, så imponerende, det ved jeg ikke, det var nok ikke så meget. Men det var sjovt nok alligevel, og vi prøvede at give dem et win. Det gik ikke så godt. Spoiler lidt. Nå, lad os komme i gang. Altså, de har også nerfet charge gevald, inden der skadede dig. Ej, no mind. Tag lige. Okay, jeg kan se, at I begge to spillede efter, eller hvad? Jeg tog et rumble game, hvor jeg skulle ind og... der var det en, der skulle klare achievements. Okay, ja. Jeg skulle... Jeg kan... Så der er vildt. Bims, du kan lave en dinosaur-challenge, så skal du have dinosaur-skin på, så skal du lade den der, og så bare... jeg kan gå og sige det der hele. Ja. Det er lige dig. Jeg er desværre ikke så meget hjælp, fordi jeg har en charge, og der er noget tis. Nej, hvor hedder jeg charge mig? Altså, man går bare... Går og teaser. Ja, bare tog det. Wait, det er begge to... Nå, det er begge to cracked. Okay. Nede på dig? Ja, den ene er den anden, han er oppe. Ah, men for helvede, han har en tag, den! Nej, jeg havde sgu også en tag, den skader bare ingenting. Det kan godt være, at den skyder hurtigt. Den er stadig lort, Bimse. Ej, hvor er en tag god. Ah, det er ikke meget damage, det der, Bimse. Det er lidt hyggeligt, at han kan skyde vold hurtigt. Du er super god dag i forhold til Charles, der skulle du stå og sige og så misser du, og så pusher han der, og så siger det bare bam bam. Den er lort. Var det godt lige din lydeffekter? Også den. Ja, det er godt. Okay, der er stadig tømmelfish. Ja, det er lort. Det er jo ikke en fisk, det er de fanger her. Så det må være... spicy fisk og hopfloppers, der er væk, eller hvad? I stedet for de to andre. Skal lige tjekke, om der er nogen anden. Thermal. Hvad så, hvis man bruger en thermalfish og den der nye sniper-ting? Holy, din skærm eksploderer, tror jeg. Ja, det er... ja. Det kommer nok ikke til at se rart ud. En tag, Bimse. Yep. Okay. Du kan spørge om Isco har en. Ej, Isco. Har du en tag? Hvad så, Isco? Jeg har ikke nogen tag. Okay. Jeg er i gang med at opdatere spillet. Nå, okay. Sådan. Kan vi lige teste? Den virkede? Jo, den virkede. Wait, så er der dobbelt søgplakket. Hvis den også virker, så ja. Altså, der er noget i den, der ikke virker. True. Hold op, wait. Læg nu stille, dumme. Jeg har fundet ud af, at der er en effekt, når jeg går på den der. Effekt? Hvad er formen? Det er ingen effekt på den måde, men der sker noget. Det er med rystet, eller? Man er bare inde i den, og så laver den sådan nogle seje ting i 3 sekunder, og så bliver man spyttet ned. Og så... ja, det er det. Fed nok effekt. Ja. Jeg vil ikke engang prøve den der dragshotgun, den har jeg ikke prøvet endnu. Den er en lort. Ja, den virker ikke sådan lidt god. Wait! Så man ikke har samlet det her kål op, hvad er det for noget scam? Wait, man kan ikke spise det. Nej, det kan man ikke. Wait, det kan være, at det faktisk kan bruge det sådan noget, eller... kan jeg spise æbler? Ja, det kan du godt. Okay. Jo, man. Jeg skulle så sige, at jeg kunne købe kål og inden. Hold op. Wait, det er deres teammate. Nej, ham skal vi købe. Hvor kæft, deres teammate er meget lige også. Oh my god. Jeg shotter den ene der. Du kan overbyde om mig, Morten. Hvad er den nye shotgun der, Sakke, hvis du skal købe? Det var forhold om den øverste, det var sådan. Hvem sagde han, der pickaxe? Det kan lide. Det er særlig at bruge. Takke. Hvad så? Ja. Det er spændende, det der. Okay. Prøver jeg din blå tag.
Og der er en, der er sådan... Hold dig i øje med det her. Hvad, de er ved på mig? Det. Nå. En med, der kommer ned. Crack. ID 1. Åh nej, deres base. Men jeg er ved at splifte det hele. Det tager lidt tid. Hjælper du? Sådan. Ryger det ikke det? Nope. Hvad fanden holder det fast? Nå, der. Nå. Nå, han døde. Han hoppede bare ud over. Pickaxe! Han er low! Han er ramt igen! Han er low! Jeg tror ikke, de har regnet, at vi splittede hele huset. Okay, en skar, den ser man godt nok ikke særlig meget. Den havde jeg lige på. Ja, det er noget eldans, vi er ude for Bimse Gaming. Jeg er fandme enig, jeg ved også af det. Åh, ham der er så sur. Hvad sker der? Kan jeg ikke lave der bounty? Jo der, så er nu bounty her lige. På en af dem, som er her, så vi kan få den klar. Det er sgu da Jack. Han er nok. OP. Nice. Nede på mig, han er ramt 85. Correct. Sekundens. Yeah. Han er død måske. Big. Nå, jeg er første der. Nu bygger vi lige kast. Bare vi klarer bounty. Ja. Nej, hvor ham der sur. Han fik AR'en, og så løb han efter mig, og skadede mig helt ned, så lå jeg ind i et hus. Og ind i et tilfældigt rum inde i bag, ligger der en charge, og så ramler jeg ham. Men BMC, som du sagde, du aldrig ville samle en charge op igen i liv. Det var i den situation, der var ret på. Og det er AR's, ja. Der er en Storm Scout, men den koster 1225. Jeg har 900. Men Storm Scout, det er jo det er voldsomt. Wait. Vi kunne have set, hvor den nærmeste kiste var. Altså, hvad fanden laver du? Skulle jeg bruge den? Altså, jeg klarede lige connections for os der. Skærmekors i BMC Gaming. Okay, så det er play to win. Så hvis man spiller nok, så kan man bare få nogle voldgode våben. Men jeg forstår stadig ikke, hvordan det fungerer, fordi hvis det er i arena, og det er i turneringer, ikke? Så hvis man bare spiller dem nok inden, ja, så inden... Ja, yeah, ja, det er voldsomt OP, bare komme ind med en masse guld. Og så bare købe en Storm Scout, og så bare sætte sig hen i solen og vinde. Er det... Åh, der er et pengeskab! Åh, der var 100, det der i. Godt, ja. Så det er bare det, de gør. Team Rumble lander her, og så kan de bare vinde. Men hvis de er i Team Rumble, det ved jeg ikke, om de er. Masser af monetas, mand. Hej ham. Skal jeg gøre det? 100 koster han. Det var det, jeg gjorde sidst, og han var... Bare det, jeg tager ham. Okay. Han er worth. Altså, jeg har gjort, som vi skal dræbe en eller anden. Ah. Han er tilbage. Ham skal vi dræbe. Ah. Han skal dø i stormen. Han skal stormen faktisk. Det er sgu. Mærkelig fint. Jeg har stoppet. Oh, what the fuck? Nå. Ja. Jo. Nej. Det er radio. Oh, en lille mig. Nej. Først er han. Oh, nice. Der ligger en guldchars, hvis I vil have den lige herude. Jo, jeg går på den. Han er sniperskud. Hvorfor ja. Croucher han? Hvad laver han? Det er fordi, han sidder fast i sanden. Nå. No. Vi skal snakke pænt til vores teamkammerat. Ja. Okay, no mind, han er bare retarded. Jeg gider ikke det med opning. Jeg lægger dem til fall damage. Det er godt, det ikke var højere. Åh, fuck. Ja. Ja, det er du vældigst. Wow. Ja. Ja, jeg tager så ind i solen, jeg skal ikke dykke i solen. Nej, det er selvfølgelig det. Kan du bare gå under sandet, det kunne jeg. Okay, altså hvorfor? Bims, se mig. Rotations. Kan se sneak i det her. Og så er vi sgu næsten bag dem, altså. Altså, hvordan vi ikke har set... En 1 HP. Crystal.
Okay, selv en Big Tech, den skader bare ingenting. Jeg skulle have taget Charleston. Ja, du får, det er jo ligesom de der, det gjorde du sidste sæson, der kunne du ved med at klare dem, men de gik bare 1000. Nå. Forskellen var bare ikke sidste sæson, der fik du 5 af dem, nu har du 3. Hvem okay. Gaming? Er det op? Jeg er ready. Det er du ikke. Du er overhovedet ikke ready. Du er klar. Du vil spille noget Team Rumble. Sådan. Godt lavet, Bimse. Hvorfor er vi på vej ind i Team Rumble? Det ved jeg ikke, Kønne. Hvorfor ender den selv til? Hvorfor fandt du? Ej, Kønne, for helvede. Det er easy win. Ej, vi vil jo. Altså, det er ligesom det, når den ændrer sig i det der limited time game mode. Det gør den sidste sæson. Hvorfor holder du ikke øje? Bimse, ready up, ready up, ready up, Bimse. Det tjekker jeg da ikke. Hvorfor var I en match, når jeg ikke gjorde ting der i midten? Ja. Det er julesæsonen, som du kan se. Den 24. eller den 25. for i England, så kommer der et juletræ ned under den der, så bliver det stjernen, Nisko. Det bliver flot. Ja. Det bliver rigtig godt. Ja. Så fik jeg sammen lige 15.000 XP for at smadre. Nu kan vi også spille fodbold igen, ja. Ja, det er rigtigt. Der kommer en bil. Jeg er slet ikke klar, Nisko. Ej, målmanden skal jo være klar, for man så straffespark. Nå, det hedder ikke. Kommer der en bil i Bimpen? Ja, der var, det skal tages om. Ja, det er rigtigt, der var, ja, det er rigtigt, der jeg var ikke, hvor man var ikke klar, så. Det var lidt uheldigt. Ja. Er der ikke sådan en mand, vi kan snakke med et eller andet sted her, så vi kan få nogle bounties? Det kan jeg sagtens, hvad de andre siger. Er der ikke en person her, vi kan snakke med, så vi kan få nogle bounties? Hvad er det, han gav med igen? Er der, hvor er det, de alle sammen gemmer sig, der var en milliard? Ja. Det er fordi, vi kommer hen til en slipshock, og fordi det er en ny sæson. Når du nakker folk, og når du gister... Så det er ikke sådan, det er godt. Men du, når du holder faktisk skulder, så det er ikke, den viser dig ikke hver game. For nu har du gjort det engang, så sker det ikke igen. Woo! Jeg vil ikke lige med det samme. Er du den der? Den der kan jeg godt huske, ja. Hvor var den henne? Den der var sådan... Det helt andet, så var den ikke sådan... Hvorfor en POI var den i? Den er lige røget. Nej, det gør de gratis. Det er jo da Tilde Towers. Det er sgu da være løgn, det der, drenge. Vi kan da synge Tilde Towers sangen igen. Tilde Towers. Kan vi klare det? Hvorfor han skaller mig ind igennem bilen om den ene? Tilde Towers. Kan vi klare det? Tilde Towers. Ja, vi kan. Vi gerne lander i Tilde. Og at få spillerne til at blive kilt. What the fuck? Så kan jeg ikke huske mere lige nu. 10 fuskild rekord er 29. 15 af dem er til at du. Oh my god. Her skal vi lande hver game nu. Jeg har længe glemt den sang her, ja, men så når man får sådan en gang, så kan man bare glemme den igen. Åh, de lå derovre. Okay. Det var ikke meget, den skadte det heller. Åh, en low. De to var også. Og det var ikke en mig. Nej, den har overhovedet bottom attack ellers. Ja. Er du ud? Ingen match. Det snakker vi ikke lige om. Jeg bliver ved med at få sådan en connection. Ups, det er rigtigt. Jeg er stadig op, tror vi. Han er på 60 FPS. Wait, right zipline! Nå. Not the lamb, jeg kunne... Ja, den fik også bare tryk. Okay, vi er stadig med. Den prøver bare at få os ud. Skal ikke have lov. Og hvis den kommer med din fight, så er noget rent lort. Ej, jeg fik den igen. Oh my god, jeg får dem hele tiden. Ja, jeg fik den også, ja. Velkommen til klubben. Fik den. Lige inden jeg gik ind ad døren. Det var farligt. Nu kan de langt fra. Det er godt, at der ikke er en big pump, der kan blive run på om dagen, så når det sker. Wow. Han er dernede! Wait, han er lige her. Han er siddet i en busk her. Jeg har fundet en her. Get fucked! Oh. Money. Harvest wood. Hvad skal man? Okay, harvest hvor meget skal jeg harvest? Jeg er da også lige med her. Jeg skal harvest 200 wood. Det har jeg simpelthen en team til. Fem, så jeg smider lige en sådan en her. Hvor meget wood skal man... Harvest building material. Det vil jeg også gerne. Den ene er knocked. Okay. Og der. Nok en. Så er den der inde over.
Han har cracked ham, ja. Han død. Det kunne altså være fedt, hvis der var traps. Og så sådan, hvis der var en tilbage, så man bare lige sniger sig hen på ham. Under sandet, og så trapper ham. Det kunne være fedt. Hvor de står lige der. Vi kan man tage det af dig. Det er cracked. En knock. Han er cracked. Det lød, jeg ramte lyd to gange denne. Kan drage, hvis jeg gør den gul. Oj. Han blev født. Wait, der er en tilbage. Okay, jeg tager den der. Så satan da. 32 damage. Hvad lever I? What the fuck? Du har lige spektakt, den fucker helt op. Under the sand. Nej, det er endnu værre, når man så går op igen, fordi så spektater I bare et sted, hvor man ikke er mere. Jamen, det er det. Der er nok også en op ved værstationen, så nede på den der ø. Ja. Måske også op. Er der en, der er op og feste deroppe? Man ved aldrig. Hvorfor kører musikken stadigvæk, når vi har klaret den? Er den der igen? Ja, så har vi en mere. Åh, han er død! En mere! Go again! Wait! Hvorfor skader han? Jeg tror det er fordi vi har trailet for meget med ham eller også en kig. Nej, det er, han bugger lidt. Han står og kigger. Måske vil du prøve at komme ind eller sådan noget. Når han vil gerne med pickaxe måske. Ja, det er det. Hvem skal prøve lige at bedøge til ham. Redder jeg dig, bare rolig. Bare rolig, jeg har dig, hvem skal bare rolig. Det er sgu da corner. Det er corner. Ja, corner. Hvad er det dig med? Hvordan lama? Isko, du skal være venner med ham jo. Jamen, det er pickaxe ham. Jamen, det er jo... Pickaxe, så jeg fik en fiskestang. Nu skal den lige, han skal slappe af. Nu snakker vi med ham i stedet bare. Og så bliver vi gode venner. Det er som om, han gider han ikke. Prøv lige at... Chill out. Chill. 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 Sådan. Chill. I skulle se, hvad du har gjort ved ham her. Det er rent godt. Alle sammen. I skulle... Det er en, der tænede det, eller sådan noget. Nej, I skulle komme til at pickaxe ham. Nå, var det... Ja. Nå. Nu er det simpelthen... Hvor blev du sløbt manden af? Snakkede det ham? Nej, så mange bottles i den her... Var det en... Det var en crystal syrup. Okay, ja, jeg må lade den. Wait, jeg hører en. Er der endnu en boss? Kan man se den der kill feature, så kan man se i begyndelsen, at han har 8 bot kills. Jeg har nu opfattet nogle stats. 9 bot kills. Nå ja, hvor mange af de der gulden, men der har I nu? 1276. 1540. Ja, okay, jeg troede, jeg havde mange. I skulle sige, at du havde 12 minis, og så løber du rundt under skjold. Jo, jeg har ikke rigtig lige haft tid. Nå, okay. Vi er nu på hold. Jamen så, det var jo egentlig bare en eller anden, der bare sådan 100%. Jeg har 15 kills, og det er ren bare strøm. Epic gamer. Er de alle sammen i chatten også bare en eller to? Wow, snak Peter Misko. Ja, det er tre. Nå, det står to i mig. Jeg tror ikke, de har fjernet skill base. Ikke så meget her. Jeg tror, vi fik connection error. Ja, det kan man sige. Så vi satte deres disco. Det kan faktisk godt være, ja. Vi satte os bare ind i... Fandt ikke nogen spillere til os. Det tror jeg ikke, der er jeres. Det er det heller ikke. Det tror jeg heller ikke. Ellers har de været... Kæft, de har været mat. Kæft, der er mat for det, som det er. Ja, det er her. Vi dressede lige om, at vi gør det. Oh my god, jeg bliver laser. Hvad fuck er det her? Jeg har ingen idé. Nu er vi alle sammen løber herud. Shakedown eller opponent? Ja. Yeah. Nej, han dør i zonen. Nej, han dør, men jeg når lige at accept. Ja, det er godt. Vi er enige om, at hvis Pimsen bliver nakket, så skal vi ikke lige rest ham. Det, han kan ikke have dem start. Nej, det er også det. Godt, for AI'sen ikke vinder. Men jeg skal ikke ind, ikke? Jo, jeg skal op og se. Se en anden. Fire mand tilbage, tre af dem skal dø, og så er der tre af os, der skal dø. Bimse, gamings. Ja. Det er bare vi skal faktisk alle sammen dø, vi skal bare så få Bimse der først. Altså jeg skal få det der sniper, klikker. Om det er så det sidste, så kunne det godt være. 160 meter.
Der er en der. Han er ikke okay. Hebel spider. Hvad er det her, altså? Men han døde ikke! Åh nej. Ej, der var kun 100. Jeg blev sniped med ham. Der er kun en tilbage nu. Ja. Hvor er han så? Men det kan jo lige må, han er. Vi skulle egentlig bare dø. Så det bliver sat dø i stormen. Ja, det er det. Ja, det må han er. Jeg kunne godt glemme nærdrop der. Det er enten nærdrop eller ham. Så tager det nærdrop der. Ja, men jeg tror kun, han vælger at sige ham. Nej. Wait. Wow! Let's go! Oh my fucking god. Hvor mange 18 bot kills til BMC Gaming. The superior bot slayer. Det er ikke noget, jeg fik min dragon ting. Det er ikke lov til at bruge. Det er det game, du købte. Ja. Skam.